Danmarks tidligere tredobbelte verdensmester i speedway, Nicki Pedersen, er stadigvæk med helt fremme i kampen om dette års VM-guld. Han er efter fire runder kun 2 point fra seriens første plads. Næste stop på kalenderen er weekendens svenske Grand Prix i Målilla, lidt nord for Oskarshamn. Sidst verdenseliten var i Småland, nåede Nicki Pedersen frem til finalen og endte på 4. pladsen. Udover Nicki Pedersen har Danmark som sædvanlig også Niels Christian Iversen og Kenneth Bjerre til start. Se det svenske Grand Prix i aften kl. 23.00. Programmet præsenteres af Smoke It All. Nem røgning i grillen. Smoke.